Hej og velkommen til grilltips.dk. I dag der står den på den danske nationalret. Vi skal have en svinekamp i grillen. Kom her og kig. Når man køber sådan en steg her, så har slagteren selvfølgelig været så sød, at han har snittet den for os. Men tit så får slagteren ikke snittet nok. Det vil sige, at der er kun lige lavet nærmest overfladiske snit. Og det betyder, at den her svær den bliver ikke sprød. Så du skal lige have fat i en god, skarp kniv. Sådan her skal den helst se ud. Så det vil sige, at du tager lige en god, skarp kniv ned med fingeren her. Så får den lige en tand længere ned i fedtet her. Så er jeg ved at have gjort slagterens arbejde færdig. Og vi har fået skåret sværen, sådan så den er godt skåret ned, næsten helt ned til kødet. Og så er vi klar til at krydre den her. Det første vi gør, det er at gnide den med salt. Og man skal ikke være nærig med saltet her. Sørg for at få gnidet det rigtig godt ned i stegen her. Så skal den have lidt peber. Og så er de friske laurbærblade ude fra haven. Lægger vi simpelthen den her. Sådan hver anden svær cirka. Så klemmer vi lige stegen sammen. Og så er den klar til at komme i grillen. Så er svinekampen klar til at komme i grillen. Men jeg vil lige give dig et godt tip omkring stegholderen, som den skal ligge op i. Prøv at tænke en gang her. Jeg gør faktisk det, at jeg vender stegholderen om og lægger stegen heroppe i stedet for. På den måde så kommer den lidt væk fra varmen i grillen, og så bliver den altså ikke brændt i bunden på samme måde. Der skal en foliebark i bunden. Og det er ikke altid sådan en foliebark, den passer lige i størrelsen til den her grillholder. Men så får vi den simpelthen til at passe. Sådan der. Nu hælder jeg lige vand i bunden her. Til start. Så lægger vi stegen herop. Og lige nu er grillen på fuld varme, og der skal stegen lige stå de første 10 minutter. Nu har den lige fået 10 minutter ved god høj varme. Den er godt i gang med at åbne, så kan man se her. Nu skal der lige stegetermometer i, og husk nu at sætte det i midt i stegen, den her vej ind. Og ikke den vej ind, så man laver huller hele vejen igennem stegen. Stik den her i den tyk side. Luk. Så skal vi lige have varmen lidt ned. Specielt der, hvor stegen står. Der sætter jeg den helt ned på laveste plus. På de to andre brænder her, der sætter jeg den på halv varme, så der er en god cirkulation herinde, og stadigvæk også undervarme, som er med til at gøre stegen færdig. Sådan en svinekam, den skal have, ved at tro, en time til halvanden, men brug stegetermometeret, hold øje med kernetemperaturen. Når kernetemperaturen siger 65-66 grader, så skal du tage den af og lade den hvile. Hvis ikke sværen er sprød, så giver du den lige fuld fart et par minutter mere, men pas på, at den ikke kommer over de der 69 grader, så bliver den tør, og så er den altså kedelig at spise. Så har svinekammen nået 65 grader. Lad os kigge til den. Se nu der. Den står rigtig og drypper fedtet af her. Og det gør lige præcis, at sværen bliver ekstra sprød. Sværen er sprød som lovet. Nu må stegen gerne lige stå et øjeblik og hvile, før den skal skæres. Så kan vi lige se, om vi kan tage det værste af bladet ud her. Og så skal stegen bare lige stå og hvile lidt. Så har stegen lige stået og trukket i en 5 minutters tid. Nu skal den skæres. Store, flotte skiver. Lidt friskkogte, rustikke, nye kartofler. Lidt klassisk dansk rødkål. Naturligvis et kartoffelchips. Og som prikken over i'et, hjemmelavet whiskysauce, lavet på Sweet Baby Ray's. Du kan se opskriften inde på grilltips.dk. Velbekomme!